Dit, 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 dit. Det så jeg slet ikke. Ja, vi befinder os nu her i Fredensborg Slotspark, Udrider Allé. Som I kan se, der mangler rigtig mange træer. Det er simpelthen fordi, at de 3 seneste storme har været så hårde imod træerne, der har været plantet her, at deres rødder, de kunne simpelthen ikke holde til det. Så omkring nogle 100 træer er væltet, og nu har slottet simpelthen fået nok, så de har valgt at rive det hele op og plante nogle nye træer. Kom, skal vi se på det? Ja, igen. Nu må I snart lade være med at følge efter mig. Ja, tilbage i 2012, der besluttede man sig for at renovere alle haverne her i Fredensborg Slotspark. Det var fordi man mente, at træerne de var for syge og for høje til at de kunne stå her. Så tilbage i 2013 valgte man så også at tage de meget medtagede statuer og renovere dem med. Der har vi en af mine yndlingsstatuer. Ja, flot er de. Dit, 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 dit.